Dag og velkommen tilbage her til kajsconsulting.dk. I dag skal det forhåbentligvis blive en ny video. Det er en video, jeg har haft liggende et stykke tid, ganske vist. Men bedre sent end aldrig. Det er en video, hvor jeg går igennem det, som hedder vandafvisende midler. Det er 3 forskellige, jeg skal arbejde med. Dels er det fra Biltema, dels er det fra Rain-X, og sidst men ikke mindst, så er det fra Maguire. Vi må se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. Den er indspillet tilbage i juni måned, så jeg har kørt med den her et stykke tid, så om et par dage, så kommer der op, hvordan det ser ud lige nu på vinduet. Men først skal vi lige gå igennem og se, når jeg behandler forruden med disse midler. Så velkommen til, og husk så lige på, I må meget gerne abonnere, og I må meget gerne lige give en tommelfinger op, så er der nogle flere, der måske kan komme til kanalen. Jo flere der kommer, des mere muligheder er der for, at man kan lave lidt flere film og sådan her komme med nogle flere og med kortere tid imellem. Men det er ligesom op til jer. Gider I se på mine film? Jamen så abonner gerne og giv mig lige tommelfingeren op. Gider I ikke, så lad være med det. Så ved jeg, så kan jeg jo bare lægge kanalen ned igen. Men vi stiller om til garage og ser på filmen. Dag og velkommen tilbage til et nyt afsnit her på kajsconsulting.dk. Vi holder fast i den grønne, og det vi skal gøre den her gang, det er, at vi skal give et sådan her beskyttelse, et rain repellent, så at smuts, snavs og vand bare skal flyve af. Og jeg skal bruge 3 forskellige. På den del her vil jeg anvende Maguires Glass Sealant, og på midten her vil jeg bruge Biltemas 3640 Glass Repellent, Rain Repellent hedder det for undskyld. Og på den sidste del derovre, der skal jeg bruge Rain-X, Rain Repellent. De skal have samme funktion alle sammen. Så vi må se, hvordan og hvorledes det bliver. Dem af jer, der synes, at I har oplevet noget lignende før, jamen det er da fuldstændig korrekt. Jeg har lavet en lignende video på min svenske kanal, altså den der hedder Kajs Consulting SE, og den arbejder vi stadigvæk med og se hvordan og hvorledes at resultatet kommer til at blive. Sidste år, det jeg gør nu, først mens jeg snakker her, det er at hele vinduet, det tager jeg med Maguires Glass Polishing Compound, som er et dybtrensende middel, og det skal arbejdes ind over hele vinduet her. I overlappende rørelser. Og jeg plejer at køre sådan cirka halve vinduet ad gangen. Det her middel, det påfører man sådan her skumpad. Der findes mange forskellige af dem. Det findes fra Maguire, det findes fra Turtle, og det findes alle mulige. Når jeg nu har fået det her på, så tager jeg en ren mikrofiberdug
Og her anvender jeg på det meste Biltemas. De har så nogle gode størrelser. Jeg skal prøve at vikle den ud bagefter, når jeg nu lige har taget den her side. De kommer i en sådan her størrelse cirka. Og jeg tror det er 12 pak, de ligger i. Og nu kan jeg ikke huske priset på, hvad 12 sådan nogle stykker koster. Men det er ikke nogen bondegård, og heller ikke spidsen af en jetjager. Så som sagt, jeg plejer at købe en sådan der pakke ind imellem. Hvis jeg har fået en 100 kroner seddel i overskud. Og som så meget andet her, alle de her pads, jamen de går ind i 30 grader i vaskemaskinen, uden nogen skyldemidler. Og mikrofiberdugene, og det her, ja, hvis ikke de så snavsede, så kommer de med også i 30 grader uden skyldemiddel. Men de kan jo faktisk blive vasket helt op til 60 grader. Men det som er vigtigt, det er ikke noget skyllemiddel. Det ødelægger deres, ja, det ødelægger et eller andet i hvert fald. Jeg skulle ikke vaskemester. Og nu vi har så det her rent, sådan, så tager vi Biltemas Glass Cleaner 37811 hedder den i Biltema. Og med den der fjerner vi det sidste der kan være fra tandmidtagen. Altså det her med mikrofiberduene, det er sgu ikke noget at spare på, eftersom vi kan vaske dem. Det er bare at tage en ren hele tiden. Den her, der kan man også sætte sådan her filter foran, og så bliver skum i stedet for, hvis man hellere vil arbejde med skum. Så begynder jeg at tage den i midten, og i midten der skulle vi tage Biltemas Rain Repellent. Og i beskrivelsen af den, der står det brandfarlige og en hel masse andet. Rengør ruden. Hæld midlet over en tør dug eller klud og gnid det over hele ruden i cirkelrørelser. Vind til der bildes en mat hænde. Gnid
tage siden mere middel på, for at være sikker på, at alle dele af ruden er behandlet. Og skal man skylle vinduet med noget vand, og så efterpolere med en tør klud, indtil at sigten, altså udsigten af vinduet er helt klart. Så vi begynder her med at fylde noget rain repellent på her. Og nu prøver jeg at bruge den her som et nogenlunde middel, den her sorte kant oppe i. Så jeg får lagt det her på nogenlunde her i midten af vinduet. Det er lige at flytte lidt på sig, så at man. Nu har jeg jo et meget skarpt lys på her for kameraernes skyld, som gør, at det måske lige kan blive lidt svært at se præcis, hvordan man har lagt middel på. Se lige, hvordan og hvorledes det ser ud her. Godt. Det lader vi nu være der til at. Der sagde vi, at det skulle blive en mat henne, ikke? Og så skulle vi køre på en gang mere. Imens vi venter på, at vi skal køre på en gang mere der. Nej, vi tager den færdig først helt. Og så kan vi arbejde med de to andre sider uafhængige af hinanden. Der er nu ved at være en sådan der mat inde på. Nu tager vi lige og kører over en gang til. Så vi ved, at alt her på midten er fået. Sådan. Og så læser vi lige igen for at være helt sikre, at vi gør som der står. Så skal man skylle vinduet med vand. Og så skal man poleres, som sagt, dertil at sigten er helt klar. Så det gør vi. Vi skal lige finde noget vand. Det skal jeg have stående her. Det har jeg stående der. Og vi ser faktisk allerede der, hvordan det begynder med at bare rende ned ad vinduet. Det var Biltemas version, vi havde her. Nu tænker jeg, at jeg går over og tager Maguire, som vi skulle lægge på den her side. Og i Maguires, der får man en sådan her appliceringsstang med. Og der har vi gjort rent.
Så skal vi påføre produktet med den medfølgende mikrofiber her, og så skal det tørre i 10 minutter. Derefter skal man lægge så forstøve lidt vand på en mikrofiberdug og tørre det her af. Og præcis når det er gjort, så skal man tørre det af med en igen. Jeg gør på den her måde med Maguire, så ikke noget med at lægge i cirkelrørelser. Det er helt enkelt fordi jeg så en video fra Maguire, hvor de gjorde på den her måde. Og hvis Maguire vil gøre det på den her måde, jamen så er det vel bedst, at jeg også gør det. Nu kommer jeg jo til at overlappe en lille smule på den behandling, jeg lavede med Biltemas. Men det er bedre, at vi overlapper lidt, end at det her skal så stå 5-10 minutter. Og mens det står der, jamen så tager vi og fikser Rain Repellent. Og det skal i stort set gøres på samme måde som Biltema-produkten. Så vi tager en ny af dem her. Jeg har lavet sidste år lavede jeg en video, hvor jeg kun havde Maguires. Den lavede jeg på min svenske kanal, Kajs Consulting SE, og fulgte op en gang i måneden på, hvordan det var, hvor godt det virkede. Og der holdt Maguires altså i 5 måneder. Så det skal jo blive spændende nu at se, hvilken produkt der virker til at være bedst, og hvilken produkt som holder længst. Vi må se en gang her. Vi har nu ladet det her, det begyndt at få en sådan her mat konsistens. Det næste vi nu skal gøre, det er, at vi skal have en mikrofiberdug. Og der skal vi forstøve lidt vand på, og så skal vi tørre det af. Maguire produktet der. Og lige så snart det så er tørret af, så påfører vi endnu et lag af det her, som man tørrer af direkte bagefter. Og når det så er gjort, jamen så skal den stå i en time.
inden at man må gøre noget. For den skal have lov til at stå og hærde. Her synes jeg også allerede, at vi ser det her fænomen med, at den perler sig lidt vandet. Sådan. Jeg skal hente en ny olie. Med profil på lue. Som sagt. Det er vigtigt at have rene ting, når vi skal arbejde med sådan nogle ting. Det kommer et nyt. Lag på. Som sagt, jeg har kørt med det her et stykke tid i mine andre biler. Og i min Mazda, der har jeg lavet sådan her behandling og kørt hjem fra København i regnvejr. Og det var ikke meget, jeg behøvede at bruge vinduesviskerne. Nu har vi lagt på sådan en lag til, og så tager vi og tørrer det af direkte. Sådan. Så er siden her med Maguires færdigbehandlet. Så skal vi gå over og få afsluttet Rain-X. Og den skulle vi så vente til, det var en mat yde, eller mat overflade, det er der nu. Og så skal vi lægge på et nyt lager. Et nyt lager. Kan du ikke snart snakke dansk? Nej, jeg skal lige sige på den måde. Jeg har jo faktisk boet heroppe i Sverige i over 30 år. Og er gift svensk. Og svenske børn og altså det meste i min hverdag, det foregår jo på svensk. Og derfor kan det jo godt være indimellem, det lige er en lille smule hårdt at slå over i dansk. Men jeg håber, at I forstår, hvad jeg mener alligevel. Hvis der skulle komme en svensk lose ind. Sådan. Så skal det få lov til at stå og tørre. Det skal blive en ny sådan her mat. Godt.
det har tørret lidt her, så gør vi som med Biltemmers, at vi sprøjter vand på, og så skal det hele tørres af. Sådan. Så tager vi lige en klub mere. Nu har vi altså Rain-X, Rain Repellent. Her i midten har vi Biltemmers Rain Repellent. Der har vi de to forskellige. Og længst ude i førersiden har vi Meguiar's Glass Sealant. Nu skal det her stå en time cirka. Og have lov til at hærde og blive godt og dejligt. Og når den time har gået, jamen så er det min tanke, at jeg kommer ind, og så sprøjter jeg vand på det hele. Og så ser vi, hvad der sker. Så hvis jeg har lyst til at vente en time, så gør jeg det. Ellers så venter I lige et lille stykke tid, og så kommer vi tilbage. Godt. Nu er der gået en times tid. Jeg har lige nået at klippe græsplænen i mellemtiden, det er derfor jeg sveder. Men lad os lige prøve at se her. Ser vi hvordan det perler og bare løber ned. Prøv at tænke jer til, at vi kører 120 km/t ud af motorvejen. Så blæser det bare baglæns op. Biltemmers del, det fungerer på samme måde som Meguiar's. Eneste forskel der, det er faktisk, at Meguiar's er væsentligt dyrere end Biltemmers. Jeg har ikke lige priserne i hovedet, men det er vist nok noget med det dobbelte. Og så har vi Rain-X. Ja, det er jo også det samme, at vi bare får en masse små perler, der lægger sig. Vi kan prøve at hælde lidt mere direkte. Der ser vi, det bare løber lige ned og væk. Og på Biltemmer, jamen det er det samme. Det forsvinder bare vandet. Og det kan jeg så love jer, det gør det også herovre ved Meguiar's. Den har jeg prøvet før så mange gange. Så præcis det samme der. Vandet bare render væk. Er der nogen her, der er bedre end den anden? Nej. Det kan jeg faktisk ikke sige, der er. De gør, hvad de skal alle sammen. Vandet løber væk. Og det er jo det, der var meningen med det her middel. Så jeg kan ikke sige, at der er nogen, der er bedre end den anden. Det eneste, vi nu kan vente og se, det er, hvilken en, der holder længst tid. Jeg ved af gammel erfarenhed, at Meguiar's holder i 5 måneder cirka. Spørgsmålet er, om denne her, den holder lige så længe. Det er sådan en ting, vi nu kan komme til at se i den nærmeste tid fremover.
Hvis du synes, at det her det var meget sjovt, så kan du lige give tommelfingeren op og gerne abonnere. Så kommer jeg tilbage løbende under den her periode, hvor det her det vil være aktuelt med opdateringer på, hvordan det holder. Og indtil næste gang, at vi finder på noget at lave, noget at skrue i, eller noget andet sjovt, så må I have det godt, og så ses vi.